Det er så Højens Skovvej. Det er den anden sidste bakke på de tre længste ruter. Den stiger med 12-10% her på stykket. Men det er kun en kategori 1 stigning i løbet. Så er vi på Sennagergård, der er den sidste bakke på de tre længste ruter. Altså. Se godt ud. Tak. Okay. Hvad så? Der får man sgu helt hele forkerte gear. Skal jeg skubbe det? Nej, det er okay. Okay. Det går. Så står vi på Højens Skovvej, som er den anden sidste bakke på de tre længste ruter. Den stiger cirka med 10-11% på stykket her. Jamen, så er der 500 meter til toppen.
Kom så. Kommer der en stor gruppe. Og så? Kom så. 400 meter til toppen. Det er så den anden sidste bakke på de tre længste ruter og en skovvej. Cirka lidt over 800 meter lange med 8% i snit. Hernede der, hvor de kører nu, der stiger den med cirka 11-10%. Og så 500 meter til toppen. En punktering. Så er vi ved Sandagård, som er den sidste bakke i løbet.
Og så... Så står vi her på Sandagård, som er den sidste bakke i løbet. Og så... Så står vi her på Sandagård, som er den sidste bakke i løbet. Så står vi her ved Sandagård, som er den sidste bakke i løbet. Så står vi her på Sandagård, som er den sidste bakke i løbet. En grim lille sø. Bagfra. Kom så. Det er den sidste. Jo. Ja. Ja.
Står vi her på Østengård, som er den sidste bakke i løbet. En træls lille stejl sag. Det er ikke værd at filme der. Åh oh, jo. Bagfra. Ja, ja, ja. Og så? Og så? Og så? Så står vi på Sandagård, som er den sidste bakke i løbet. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Så står vi her på Sandagård, som er den sidste bakke i løbet. Kom så.
Og så og fra. Hvorfor?